God dag, mine damer og herrer, Jesper det dagen her, og velkommen til noget lidt andet. Jeg sad og kiggede lidt på PlayStation Store her, og kiggede bare efter nogle spil. Jeg vidste ikke rigtig, hvad jeg ville spille, fordi nu havde jeg købt nogle forskellige spil. Jeg sagde, at Squid Syndicate, det var jeg i gang med at spille. Men jeg tænkte, jeg vil gerne spille noget andet lige nu. Murder So Suspect ville jeg egentlig have optaget, men kom i tanke om, at jeg faktisk spillede det på PC på kanalen. Så det har jeg allerede optaget. Nu har jeg bare købt det til PlayStation også. Så jeg tænkte, fuck it, Warframe, det var faktisk ikke så sjovt, som jeg husker det. Jeg synes faktisk, det er blevet efter, det er blevet opdateret, og det er blevet dårligere. Så jeg tænkte, det her det er bare noget, jeg sidder og leger lidt med. Det er faktisk meget sjovt, det er også gratis at hente, så hvis nogen af jer har en PlayStation 4, det er fuldstændig gratis, det er faktisk meget sjovt. The Last of Us Left Behind, det spillede jeg sammen med min kæreste, så det har jeg allerede gennemført, så det gad jeg ikke rigtig starte forfra. Tilbage til fremtiden, det er sådan et spil, der går sådan lidt langsomt i det. Jeg synes, det er meget sjovt, men det er lidt langsomt, så jeg tænkte, det gav ikke meget. Og så er der The Witcher Wild Hunt 3. Jeg ved ikke, hvor mange af jer, der har egentlig set spillet. Så hvis I kunne tænke jer at se spillet, altså jeg spillede det på kanalen, så skriv en kommentar, I godt kunne tænke jer at se det. Hvis I ikke skriver noget, så går ud fra, at I ikke gider se det, og så optager jeg det ikke, så spiller jeg det bare ved siden af. Men i dag, så vil jeg bare lige prøve noget sådan lidt for sjov. Jeg hentede Planetside 2, det er også gratis til PlayStation 4, så igen, hvis du har en PlayStation 4, så hent det. Det er meget sjovt, jeg har spillet det en lille smule, kommet lidt op i levels. Det kan godt være lidt svært, jo højere op i levels man kommer, men det er faktisk meget sjovt. Det er et kæmpe, massive multiplayer-spil, hvor du spiller mod en masse andre, sådan lidt ligesom Battlefield Call of Duty-agtigt. Så det er faktisk meget sjovt. Det er også med forskellige classes, opgradering af våben, køb nye våben, køb, alle sådan ting. Det kan I se, når vi kommer ind i det. Så. Og jeg lagde mærke til Elgato, fordi jeg havde lige købt den. Eller jeg købte den, og så modtog jeg den, og så satte jeg den til, så optog jeg Assassin's Creed med det samme næsten, så jeg altså ikke var inde sådan at se, hvordan det egentlig så ud, så jeg optog alt det Assassin's Creed, jeg optog bare en smøre, og lagde faktisk mærke til, at jeg så renderede den, at den er så lidt blurry, og ikke så skarp, og sådan nogle ting, og fandt faktisk ud af, at jeg havde indstillet Elgatoen forkert, i forhold til PlayStation, og måden jeg renderede det på for Sony Vegas af, der havde jeg indstillet den forkert, det var derfor, det så sådan lidt blurry ud. Det har jeg så endelig fået fikset, så som I kan se, så ser det også noget bedre ud, end det har gjort i de Assassin's Creed-videoer, jeg har optaget indtil videre. Så, ja. Okay, det fatter jeg ikke noget af. Den siger ikke, at Captain før vores region ligger opad, hvilket den gør. Det giver ikke meget mening. Dammit. Oh, hit. Det er bare ærgerligt, det ikke er en one-shot, så. For så havde han været dead. Min te, den er varm. Det skulle også mange være. Det er te. No shit. Du siger ikke, din te, den er varm, fordi det er jo ikke mening. Så fik jeg skiftet til en ny region, og der er en del flere mennesker. Som I nok også kan høre, så sker der også en del mere action. Jeg tænkte, det andet, det var sgu lidt kedeligt at vise jer. Der er min teamleder. Han har et fly. Det vil jeg også have. Fem åndbær. Men de ligger også et del tættere på hinanden, de her forskellige regions her. Så det er også meget fedt. Jeg tror faktisk, det er dem, man kan høre skyde. Jeg tror faktisk, det er dem. We've captured the facility. Hey, vi captured det. Woohoo. Han var ikke friendly, ham der. Han var ikke specielt god. Hvordan fanden så han mig ikke? Han løb direkte op til mig. Nå, ja, whatever. Han var heller ikke friend. Dammit. Let's do this, team leader. Fanden var han af. Og det der, det er de der light assaults, der har de der jetpacks. De er meget underholdende, men man kan ikke bare flyve rundt, som man har lyst til. De løber faktisk rimelig hurtigt tør. Så det er ikke sådan, man bare kan flyve rundt, som man har lyst til. Og det der med at jump og crouch samtidig på et joypad, det er... Wow, jeg har sikkert mærket, at det var et fly, der var der. Shit. Det ved man godt. Det kunne jeg godt se igen godt, det der. Hold da kæft. Where's the fucking exit? Jeg kan ikke finde ud af, bra. Jeg kan ikke finde ud. Kom op! For fuck's sake! Ej, virkelig... Come on!
Hvad fuck det? Nu gider jeg ikke mere. Hele videoen bliver bare mig, der løber rundt og prøver at finde en udgang. Kan det ikke være fedt? Bare sådan 20 minutter af mig, der ikke kan finde ud herfra. Og så er jeg op igen, hvor jeg fucking startede, mand. Ah, vil du være YOLO for life? Wow, jeg var lige ved at dø der. Og det her, det er sådan en outpost. I kan se, den har slået benene ned. Det er fordi, at man kan spawne på den. Sådan noget, de kan lægge sig med spawn på den. Fucking svensker. He's a goner. Men han er ikke død, fordi så har jeg fået assistet, før jeg ramte ham. Så han er ikke død i hvert fald. Du var ikke på mit team. God dang it, hvor mange skud skal han have? Åh, hvor fanden var han af? Seriøst, jeg tømte et helt magasin i ham, mand. Jeg ved godt, jeg ikke lige ramte med de første på skud, men stadig. Jeg ramte ham med de næste. Åh, oh, ej, der kan jeg ikke skyde ind. Jeg kan godt lige komme ud. Fuck, så var der en eller anden, der nåede at få ham lige før jeg fik ham. Det er unfair. Jeg skal have en tår med te. Det er ikke til at tage det her. Ah. Det er citron og... Nej, pebermynte og citrongræs te. Det smager faktisk pis godt. Min kæreste, hun gav mig sådan en af... Kender I de der trækasser, der er fyldt med te? Så, der, så det var første gang, jeg smagte det der. Wow, han var ikke på mit team, ham der. Det er fordi, han har den der fucking trækant over sig. Jeg synes, de skulle fjerne den, fordi ens eget team har også en trækant over sig. Jeg synes, de skulle fjerne de fucking trækanter der. Ja, det vil jeg ikke være med til. Man er ikke vinder i stikken. Okay, det gør man så. Han valgte at komme herned. Tid at gemme mig herovre. Tag ikke mere. Jeg gider ikke. Tag ikke. Jeg vil hjem til min mor. War is hell. Bop, bop, bop. Han kan heldigvis ikke komme herind. Han kan heller ikke skyde mig. Bitch. Hvad fuck it? Men der sniger og sniger. Det er... Wow, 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 wow. Hvad fanden var det, du skød på mig? Kom nu. Ja! Yeah! Victorious! Notorious! Victorious! Ja, det er ikke noget, jeg sad og fandt. Det er faktisk en sang, der... Lad nu være med at sidde og mobbe mig, når jeg synger. Det er jo ikke... Det er faktisk en sang, der hedder det, ikke? Er du sikker på, at der er en sang, der hedder det? Ja, jeg er sikker på, at der er en sang, der hedder det. Det er P. Diddy og Notorious B.I.G. Notorious, bom, bom, Victorious. Og jeg tror, vi stopper videoen her. Jeg håber, I kunne lide den. Jeg er ked af, at der ikke sker noget mere action. Jeg ved ikke, om det er, fordi jeg spiller det så tidligt. Klokken den er 7:30 eller sådan noget om morgenen. Jeg ved ikke, om det er, fordi jeg spiller det så tidligt, at der ikke sker så meget. Men... I hvert fald, når jeg spillede der om aftenen, så er der gang i den. Så jeg gider, at der ikke skete mere, men det var sjovt at prøve. Jeg kan godt tænke mig at lave sådan en slags serie, hvor jeg prøver de forskellige free-to-play-spil fra PlayStation Store af. Bare hvor jeg laver et enkelt afsnit af dem. Men hvis I kunne lide videoen, så husk i hvert fald at smide de likes, hvis I kunne lide den, selvfølgelig. Subscribe, hvis du ikke allerede har gjort det, for chancen for at se, hvordan der kommer en ny video. Og indtil der, så ses vi næste gang. Ej, det havde været meget federe, hvis der havde været flere skud i det her magasin her.